Vi står nu uden for Salomonsens biler, hvor vi lige om lidt er klar til at rapportere fra. Vi står her ved Salomonsens biler, et sted, hvor man ikke kan mærke den frygtelige finanskrise. Det vi ikke rigtig forstår os på, er hvordan man kan få sådan en forretning til at køre rundt i sådan en krise. Benzin og læder. De tre dufte til sammen udgør fornemmelsen af en stærk og luksuriøs forretning. Og som man kan høre på de rummende skridt, befinder vi os nu i et stort rum, som i alle bilforretninger, er meget højt til loftet. Vi er omgivet af bilmærker som BMW, Audi, Mercedes, Jaguar. Så forretningen ligger i et område med stærk konkurrence på luksusbilområdet, og er ikke den største af forretningerne. Inddelt i 2 dele. Nu er vi på vej ind i andet del. Som I kan høre, er vi bevæger os udenfor, hvor de mindre luksuriøse og mere rustikke biler så meget række med fronten op mod vejen. Radioen kører bare på Streisand, og rummet er tydeligt oplyst af de store vinduer, der omringer begge bygninger. I hjørnet af butikken er der et lille legehus, hvor de små i de besøgende familier kan komme og bruge deres tid. I midten af bygningen ser man en gammeldags brændeovn. Den er her for at skabe varme. Det sidste det tager vi. Bagerst i butikken ser vi værkstedet. Lige nu er der rimelig tomt. En masse olie er sat op. Køle og væske. Og en masse anden grej, som de bruger til at ordne bilerne. Lige nu sidder vi ved et rundt træbord og venter på at kunne få lov til at interviewe ejeren af Salomonsens biler. En mand kommer nu ind i butikken. Han går direkte hen imod den for Galaxy, der står i hjørnet. For Galaxyen koster 330.000, og det er jo en meget god handel at kunne slå af. Manden går nu videre fra fronten og kigger specielt på de store biler. Hånddagen i den anden ende af butikken vækker stor opsigt. Går nu hen i salgskontoret for at snakke med sælgeren og peger hen mod en stor Volvo, som står i midten af lokalet. Manden er nu kommet ud af salgskontoret igen. De virker ikke til at være blevet enige, og manden har nu forladt stedet igen. Vi spurgte ejeren om, hvorvidt det var muligt at få svar på vores spørgsmål omkring, hvordan han kunne få forretningen til at løbe rundt. Han ville dog ikke udtale sig om dette. Men cyklerne står klar udenfor, og det vist ved at være tid til at vende snuden hjemme af. Så det var alt for i dag i tirsdags reportage.